Jeg skal ikke leve en død verden. Jeg er nødt til at tage tilbage til Rasmus. Simon og Rasmus har forandret sig. Men han vil også leve tingene om. Vi skal redde lidt, Rasmus. Vi skal alle sammen blive som mig. Vi kan skabe en ny verden. Det kommer til at være overalt. Din bror havde helt. Nej. Rasmus, det her er ikke løst. Men det er jo mig, der kan ramme dem alle sammen. Det er mig, der kan slås alle sammen ihjel. Hvad gør vi? Jeg skal stoppe ham. Du kommer inte kunna hjälpa alla. Du måste välja. Det är så när du överlever. Är du klar? Det här är väl Rasmus och mig. Simona!